Her i tredje minut, 1-0 til FC Helsingør. Målscorer nummer 11, Martin Koch. Helt over, helt over. Målscorer denne gang, nummer 8, Ricky Olsen. FC Helsingør, målscorer for anden gang, nummer 8, Ricky Olsen. Og det er Simon Duer. Målscorer nummer 9, Martin Nordentoft. Jamen, jeg står og siger, at han er langt over længe inden. Thank you.